det er mig. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej hjem af nu, men jeg har jo ikke nogen nøgler, så derfor skal vi lige mødes, så jeg kan komme ind. Jeg er på Vesterbro. Okay, nå, fedt, skide godt. Vi ses snart. Hej. Godt at se jer, ikke? Ja, i lige måde. Det er lækkert. Hvor har du view? Jamen, jeg så hjemme og se en anden fyr, og så har jeg fået menstruation, og så har jeg blødt over hele hans lag. Så nu skal jeg bare hjem og i bad og have ondt af mig selv. Har vi nøgler? Ej, Her. du er en skat. Hvad med dig? Hvad laver du på Vesterbro? Kommer du ihåg Jan, som jeg sågs med for dig? Ja. Ja, han skal vi igen. Nej, er det rigtigt? Ja. Ej, hvor fedt. Jeg er helt nervøs. Nå. Det er så nice. Ej, det skal nok gå, det er sikkert på. Hej, Hej. God aften. Tak. Hallo? Hey. Hey du, hvad hedder det? Jeg er lige på vej i bad, men døren er åben, så du kan godt gå ind. Okay, fint. Jeg kommer nu.